Sådan lige umiddelbart lægger man ikke lige mærke til, at de er i gang med et eller andet. Men de knaller. Ja, de har havsex. Altså de... Jamen det er så upassende. Prøv at høre, der er børn. Det var virkelig dårlig mad. Faktisk forfærdelig mad. Så jo, jeg har faktisk fået lidt mere sol, end jeg har regnet med. Hej, velkommen til en ny dag. Vi kører stadig lidt på afslapningens... Åh, pis, de larmer. Nå, jeg er nu på skalen, søn. Nå, i hvert fald velkommen til en ny dag, en ny vlog. Vi skal snart ud til svigermor. Vi skal have ordnet vores savanne. Den skal slibes. Den der lille brune trædæmmer, der står det henne. Den skal vi slibe, så det bliver lidt mere lystræ. Og så er det, vi kommer til at hygge ude ved svigermor Anna. Fordi vi bor, når hun bor tæt ved det sted, der bliver holdt grøn koncert i dag. Så det er sådan, man kan faktisk høre det om i baghaven der. Så det kommer vi til at lave i dag. Bare ren hygge, og så lidt arbejde med det. Ja, sådan det. Vi vil lige få pakket det, ja, ikke det sidste, vi vil bare få pakket det hele her, så vi er klar til at komme afsted, når hun henter os her ved et-tiden. Det tror jeg godt, du kan. Hvad så? Den er jo ikke strøgen, mand. Altså. Altså, jeg er ikke engang sikker, at jeg kan passe den. Nå, kan vi se, hvordan det ser ud? Hvad tænker vi på? En kruller. Er de fine? De er dejlige. Er der også nogen? Ja da, vil du se det på kameraet? Og så er vi lige kommet i tanke om, at vi skal selvfølgelig også lige have lidt vasketøj. Så vi skal lige have sorteret en lille smule vasketøj, inden vi tager afsted, så... Ja. Vasketøj styr på der. Bum! Og så er det ellers bare lige... Ja, det ved jeg faktisk ikke, hvor meget vi ellers mangler. Men er det godt med en fodbad? Ja, det sviger bare lidt. Sviger det lidt? Men det har også grundet mig. Ja, det gør du så. Jeg klæder dig med de krøller. Tak. Og skjorten er også fin til dig. Hvidt er pænt til dig. Tak. Hvis det ikke lige var fordi, du ikke havde fået strøgen i skjorten. Prøv at høre, den dag jeg står i kirken, så skal jeg nok sørge for, at min kjole den er lige og pæn. Tak. Herhjemme er det mig, der stryger tingene. Det er fordi, jeg er sådan en skjortemand. Så det er sådan lidt atypisk, at det er mand, der stryger. Men sådan er det altså herhjemme. Der er også mange andre ting, der er lidt omvendt herhjemme. Men man kan ikke være ligesom alle andre. Kan du have savannen med sådan den sidste IKEA-pose? Det kan jeg godt. Hvis du kan have det der, så skal jeg nok tage det sidste. Nå, vi skal til afsted nu her. Vi bliver hentet. Så jeg skal lige have det sidste. Camilla, hun har også godt pakket op. Og ja, der kommer afsted. Hun venter på mig faktisk. Vi er over ved Simona nu. Jeg skal til at i gang med at slibe den her savanne. Sliberne er der. Jeg bare lige at sætte ledningen til. Og så den der. Skal jeg i at banke med slibe, hvis det kan godt låte for. Jo, det har hørt. So delicious. Vi er lige taget hurtigt smut hjem. Savannen er blevet slebet. Sådan. Så er det overstået. Og så trængte jeg lige til at få et bad, fordi det støvede helt vildt efter at skulle slebe den her. Så jeg var godt og grundigt beskidt. Ja, spiser et stykke kage her nu. Tag tilbage. Lige få styr på noget vasketøj. Og så er det. Vi tager afsted. Helt. Lykken. Yes. Så ja, det er planen. Lige få spist kage. Smutte afsted til vasketøj. Så simpelthen til Lykken lige for... Ja, hygge, fordi vi har bilen her i dag. Nå. Åh, Nej, vi jobber. Det smager lige så godt i dag. Træk vejret. Nej, du strænder. Nej, det strænder. Det er du nødt til at tage med. Der gik lidt af barndom i den. Ja, det sker jo. Altså, det er jo sådan, der kommer til at være pisse sjovt, når Nora engang kommer. At vi sidder og... Og så, når hun gør det, så er det sådan noget med, at der kommer... både alt muligt. Her, far, du kan drikke. Ja, der kommer masser af dyk ind og alt sådan noget. De bare tænker, Kan du ikke drikke de sidste, far? Jo, det kan jeg da.
Disco, disco! Og der har vi savannen. Det ser meget bedre ud. Det er sådan lige lidt lystræ i stedet for. I stedet for det mørke, det passer ikke rigtig ind til os. Og det gør ikke noget, det er sådan lidt råt. Og sådan lidt ødelagt faktisk. Det er sådan... Det er sgu bare nice. Det passer egentlig meget godt ind i vores stil 3. Sådan lidt... Det skal ikke være for perfekt faktisk. Er vi klar? Jamen skal vi ikke bare smutte videre? Ja. Skal vi? Skal nok. Men skal vi ikke lige tage syn sammen, så lige og så lige kigge over? Jo, ej. Nej. Men vi er ankommet til Lykken nu. Vi er på vej ind i centrum eller et eller andet andet. Vi er ind på Lykken Idrætscenter. Okay. Vi finder i hvert fald et eller andet sted. Prøv at finde en parkeringsplads, det er det, jeg prøver at sige. Og så tuller vi lige rundt i Lykken. Lige se, hvad de har byde på. Det kan godt være, vi skal prøve at finde det. Bare prøv noget andet, i stedet for pizza og alt det der velsigt. Jamen selvfølgelig. Så er det selvfølgelig. Udover det, så skal vi også lige en tur på Mission Instagram, tror jeg. Kan det passe? Jo. Lige få taget nogle Instagram-billeder til Camillas Instagram i hvert fald. Og så må ikke, der kommer et enkelt billede eller to op, når jeg engang får mobilen tilbage, så lige får lagt det hele der. Men så må vi se, hvad Lykken har at byde på. Lige nu der er det vist bare... Der er sådan en god temperatur her. Det er ikke for varmt, det er heller ikke... Nej. Vi skal i hvert fald bare ind til centrum, og så lige... Vi bliver ved med at sige en masse ting, men jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal. Jeg tror bare, det er god... Vi skal bare holde sommerferie. Det er sgu nok bare det, skat. Ja. Når man ikke kan bestemme sig for, om man skal være solgt udenfor eller indenfor, så tager man bare begge dele. Ja da. Hvad siger vi? Bolseriet. Nå ja, bolseriet. Skal vi gøre en kig? Ja. Lige hvad er de i gang med at gøre? De vil lave en minion. Men det sjove var dengang, nu får jeg lige en historie. Dengang vi var derinde, så der skulle vi have siddet og spise jo. Og så lige det, da vi sætter os ned og får maden, så min mor... Hun kaster op. Nej, hun kaster ikke op. Men så skulle hun lige finde en eller anden serviet. Så bang hun den vinplads, der står nede for enden af bordet. Og så uden jeg tænker over det, så griber jeg den her. Simpelthen nede under bordet. Jeg ved ikke, hvordan... Den gik ikke i stykker. Du greb. Og jeg greb simpelthen den lys, som gør sådan her. Og jeg ved ikke, hvordan i alverden mine reflekser gjorde det, men jeg fik simpelthen grebet den her vinflaske. Sådan. Det kan jeg huske. Jeg tænkte bare, what? Hvordan gjorde jeg det der? Har du lyst til at sige, eller skal jeg bare forklare det? Vi er ved at prøve at tage nogle lækre billeder af Camilla her til Instagram-værk. Og så kan vi se nogle lidt upassende ud i vandet. Altså, sådan i udenbart lægger man ikke lige mærke til, at de er i gang med et eller andet. Men de knaller. Ja. De har og lige... det er så pisse tydeligt, det de er i gang med lige nu. Yep, kan du prøv, se det? Jamen, jeg er slet ikke i tvivl. Det er... De er havsex. Altså, de... Jamen, det er så upassende. Prøv at høre, der er børn. Så... Alle dem her, de kan se,
De er 6, det er super hyggeligt. Prøv at se dem, der er lige derude. Det er sgu passende. Jamen, det er... stranden og gå og bare nyde vand, faktisk lige få kølt fødderne af, hvilket er virkelig, virkelig dejligt, og det trængte Jamilas fødder til især. Ja, trængte til at få renset det så. Og så vi selvfølgelig en udpassende, men det er sådan, det er. Der var en far, der lige tog sagen i hånden og fik faktisk med til. Ja, det var godt, der lige var nogen, der kunne gøre noget. Vi er lige ved at få børstet sanden af tæerne, og så er vi altså på vej op for at få fat i noget at spise. Eller få fat i noget. Find et sted, et hyggeligt sted at spise. Ja. Jeg tror heller ikke, de er godt tilfredse. Vi fik sat os til rette inde på, Café Blanca, og tænkte, ved hvad? Det ser meget hyggeligt ud. Det ser hyggeligt ud, og der var alligevel noget buffet, og tænkte, det kan ikke være helt skidt. Så vi bestilte selvfølgelig buffeten, gik ind og tog en masse mad og prøvede lidt andet. Og det var sgu fesen. Det er sådan en, det var halvhjertet mad, det var sådan lidt, det var ikke noget, der var godt. Halvhjertet og koldt. Ja, og det var bare... Pomfritterne var kolde og smattet. Og fuldstændig bløde, og det var bare... Ej, det var virkelig dårlig mad. Faktisk forfærdelig mad. Den eneste gode og en lille plus ting ved den her restaurant, det var, at når du bestilte buffet, så var der selvfølgelig dessert med, så du kunne spise alt, hvad du ville. Vi tog en lille smule forret, eller middag, hovedret. Og så gik vi altså over til desserten, fordi det smagte altså bedre. Og vi var ikke de eneste, der bare var inde og spiste dessert. Nej, der sad nogle nordmænd for bordet foran, som faktisk også klagede til tjeneren over maden var koldt, men hun rynkede bare lidt på skuldrene og... Yeah. Det skulle de gøre. Det er simpelthen... Så hvis I nogensinde er i Løkken et eller andet sted, hvor den der Café Blanca er, det er værd. Sige til jeres mor og far et eller andet til hinanden, send de videre. I bliver simpelthen så skuffet. Ja. Vi går begge to med sådan en irritabel følelse indvendigt. Og for at det ikke skal være løgn, så skulle jeg på toilettet bagefter. Så var dørhåndtaget i stykker, så man kunne ikke lukke døren. Det var det så det forsøg, Lykken kunne gøre på at tilbyde en hyggelig aften for os. Det var også hyggeligt nok at gå rundt inde i byen. Men det blev bare lidt ødelagt af en restaurant, der bare ikke er restaurantvenlig. Altså, det smagte som om, det var frysemad. Det der du finder i køleboksen, fryseboksen i Fakta, så tør du det op, og så serverer du det. Det føles ligesom sådan noget... Undskyld, vi lige er lidt sure lige nu. Det er ikke sådan noget, vi sådan lige plejer at gøre os af, men lige det her, det var virkelig... Pandekagerne var købepandekager. Ja. Isen var købeis. Altså, vi har ikke noget godt at sige om det her. Men nu kan I lige tage det med og sige... Café Blanca. Casablanca, undskyld, jeg kan ikke finde ud af at sige det. Casablanca, det er bare overhovedet ikke god mad. Så I bare drop det, hvis I lige pludselig ser det og tænker, skal vi ikke have noget at spise derinde? Nej. Jo, du holder lige, hvor du lyst til. Der. Nej, ikke der. Nå, ved siden af. Ej, ikke lige der. Kondi Carl. Hvem er Kondi Carl? Det er et rugbrød. Satan da. Vi tager lige smule i en Rema, forhandler ind til de næste par dage. Woo, vi får SU på fredag. Woo! Vi kører lige hurtigt forbi der, hvor vi boede før. Det har lige sjovt nok ikke set. Nu bliver det snart ved at dø. Det er fantastisk. Men lige herover. Slow down the fart.
Go down the fart. Der, hvis I kan se en. Lige der. Den der boede vi. Og biksen der, den er så lukket nu, kan vi se. Men der boede vi simpelthen før. Og oppe. Den her bakke her, den er vi kørt ned af. Og gået oppe. Utallige. Det var det værste, når man var ved at handle. Så hver gang vi har handlet, skulle vi hele vejen op ad bakken. Og man bare ved at dø hver gang. At vi skal ud og hente vores vasketøj ude ved Skrige Mor Anna. Men vi skal i hvert fald bare hente vasketøjet. Og så er det bare hen til vandet, tage den med hjem, sælge den på sin retmæssige plads. Au! Det er ikke så meget mere i dag, tror jeg. Nej, det skal vi ikke så meget det mere. Når vi kommer hjem, så bliver vi nødt til at drukne vores sover fra tidligere i noget sodavand. Det må man gerne, når man har haft en dårlig oplevelse. Ikke mere end det er godt, vi har noget at more os over. Der har været et grønt koncert herovre bagved jo. Og alle folkene, prøv lige kig. Folk de er simpelthen bare så kvæstige, de går bare sådan og hænger og tingler og slasker. Og vi troede, vi var trætte, men det her det er... Ej, det er så komisk. Rødkort har du taget dem. Tag dem. Ja, det vil sige til mig. Du skal tage nøglerne. Jeg kan ikke få den ud. Måske skal jeg bruge to hænder i stedet for en hånd. Min to. Jo, uanset hvad. Ser det ikke særlig godt ud? Er du ved at dø, skat? Det går ret ondt. Skat, passer du hulen, så smutter jeg ud efter din mor. Jeg passer hulen. Det er godt. Vi ses lige om lidt, ikke? Ja. Hils mor. Det skal jeg gøre. Will do. Camilla hun er lidt træt og kvæstet efter dagen i dag, og så bare egentlig også de sidste par dage her. Så hun bliver hjemme, mens jeg smutter op efter og henter svigermor Anna. Hun er nemlig på arbejde. Så jeg henter hende, afleverer bilen som sådan, og så... Jeg afleverer den, så tager hjem. Mine damer og herrer, jeg tror aftenen den faktisk er ved at være. Hey folkens, kameraet det døde altså lige her i de sidste klip. Så det var ikke så meget en afslutning i bilen, som jeg lige regnede med. Så derfor må jeg gøre det her hjemme. Vi vil sige tak, fordi I ser med. Det er dejligt, at I gider se med. Og I bliver endelig ved med det. Og så håber vi selvfølgelig også gider at se med en gang, når Nora hun kommer. Det kan ud. Det bliver sådan en ordentlig måde. Når Nora en gang kommer. Vi ses i morgen. Og så pas på jer selv i mellemtiden. Peace out! Som I sikkert ved, så har jeg været ude i haven og arbejde. Ude i Camillas mors have arbejde lige for sleven og savannen. Og så er de her fået en lille smule sol. Og nu tænker I, altså du er stadig ret bleg. Jeg prøver lige at vende mig om og se, om I kan se det. Kan I se, hvis I ikke gør sådan Så jo, jeg har faktisk fået lidt mere sol, end jeg har regnet med. Ah, ja. Jamen altså, det er nogen, altid noget, at nogen, der kan grine lidt af det. Okay. Ja. I dag har vist været lidt af en speciel dag.